er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så har jeg fået hyggeligt besøg her i studiet af Lalu, en fynsangerinde, der er kommet for at fortælle om ja, alt det positive, skulle jeg til at sige, og så også om et nyt materiale, blandt en ny single, der udkom her for nogle dage siden. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Og lad mig lige starte med at sige, at jeg er helt vild med dit motto, life is too short not to create. Jeg synes, det er fantastisk. Ja, det er simpelthen også en motto, som jeg har brugt lige siden, at jeg er begyndt at udgive musik. Og det er simpelthen så sigende, det der med, jamen, hvorfor ikke bare gøre det, som du har lyst til i livet? Hvorfor ikke bare leve dine drømme? Hvorfor ikke bare være kreativ og få det ud? Og nu siger du en fynsangerinde, det er i hvert fald her, du har base, men du er jo sådan lidt en verdensborger, er blandt andet rigtig glad for den spanske ø La Gomera. Ja, det er jeg. Det er faktisk omkring ja, 20-25 år siden, at jeg har rejst derned for første gang med det mål at møde sådan et community bestående af nogle ret farverige mennesker fra alle mulige nationer, som faktisk ikke bestilte andet på det tidspunkt end at leve ude i naturen og skrive en masse musik sammen og spille en masse gademusik og optræde på de her lokale spillesteder dernede. Og jeg dumpede ind i det her community og tilbragte noget tid sammen med dem, og der blev der simpelthen knyttet nogle venskaber for livet, som har gjort, at ja, altså, jeg vidste ikke dengang, men jeg er vendt tilbage igen og igen og igen til den her ø, og har fundet rigtig, rigtig meget musikalsk inspiration dernede. Men ligesom os andre, så er du jo heller ikke mulighed for at rejse til dit yndlingssted for tiden på grund af corona. Men jeg ved, at du så til gengæld dykker det med at sige, men der er altid noget godt i de ting, der sker, og selv i en grim coronakrise kan der også være lyspunkter. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. For først synes jeg lige, vi skal tale om det her med tilgangen til at tro på det gode. Altså, jeg har læst et sted, at du hæpper på dem, der er bagud, for eksempel. Ja, det er rigtig meget det, mit tekstunivers er bygget op omkring. Det er, at jeg interesserer mig for de historier, som måske har været fremme i medierne, men som på et eller andet tidspunkt bare ikke længere er interessant nok. Og så forsvinder opmærksomheden for de her portrætter af mennesker eller historier, der har fundet sted. Og så forsvinder det ud i det blå, og så hører vi aldrig mere om det. Og så tænker jeg nogle gange, jamen de her historier, de skal have lov at leve videre, og de skal have lov, altså de her mennesker, de skal have lov stadigvæk at fylde i bevidstheden, eller de fortjener i hvert fald at blive talt om, og når ikke de bliver talt om i medierne, så kan jeg da synge om dem. Så på den måde har jeg for eksempel skrevet en sang om Yasemin Ariani, som er en iransk kvinde, der på et tidspunkt, altså hun er frihedskæmper, og ville statuere et eksempel ved at tage sin hijab af offentligt i Teherans gader. Hun filmede sig selv, mens hun gjorde det. Og så, gik den her, altså, hun optog det på video, ja. Og så blev det sendt rundt og gik viralt. Og det blev hun så idømt en straf med 16 års fængsel for. Og det har selvfølgelig været noget, som har interesseret medierne og hele verden, og Amnesty International har været fortaler for at sprede det her budskab. Men lige pludselig så mistede den her historie opmærksomheden. Og er det kunst, der måske så deltid musik kan, at i en flygtig nyhedsstrøm, ja, der kan det være med til at fastholde billederne lidt længere? Lige præcis. Og måske også ikke kun lidt længere, men måske for altid. Og så kan man måske håbe på, at de signaler, der bliver sendt i de her historier, at de ligesom får lov at implementere sig i folks sind, eller i folks tanker, og der måske kan blive gjort noget ved al den her uretfærdighed, der måtte finde sted i verden. Og ikke kun uretfærdigheden, måske også, det kan også være portrætter af andre mennesker. Altså for eksempel har jeg også skrevet en sang om en ældre mand, som i sit tidligere liv har levet det fuldstændig etablerede liv, har været skoleleder, har været meget respekteret for sin pædagogik og sin, altså al den indflydelse, han har haft. Og så på et tidspunkt, så blev han ældre og syg og blev reduceret til ham på stue 6, der sidder i kørestolen og bor på det her plejehjem. Og så hedder det bare, nå, Lolle, skal vi snart have noget at spise? Hva? Er vi sultne nu? Og han kan slet ikke klare sig uden al den her intellektuelle stimulans, han plejer at få. Og så er det, ja, det er så blåen til sangen That's Not Him Anymore. Men altså, jeg har en ikke ubetydelig del af mine venneskare, som er i underholdningsbranchen, altså blandt andet i musikbranchen, og det er jo rigtig, rigtig hårde tider.
Jeg synes, det virker som om, du er en af dem, der sådan formår at se de små lysglimt, der trods alt er. Det skal det handle om lige om lidt, hvor vi jo også skal lytte til noget af det materiale, som Lalu har begået. Men lige først her er det amerikanske 24 Gay Golden sammen med Ian Dior. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. Og så på en grå og trist torsdag, dog med tøvejr, ja, så er der altså en sol på besøg her i studiet. Det er Lalu, og det er altså ikke kun på grund af din gule trøje, jeg siger det, fordi du har jo en energi og en stemning af, at det hele nok skal gå. Og selvom der er rigtig meget trist, og specielt for jer, eller også skulle jeg til at sige underholdningsbranchen, der er det hårde tider. Men jeg ved, at du vælger at se på det lyse. Du fortalte mig, inden vi gik i studiet, en lille historie, jeg synes, du skal fortælle det her med, at det er jo trist og gråt det hele med corona, men alligevel, så er der også nedført noget godt med sig. Du var til sådan en session, hvor man skulle blive bedre til at arbejde med sit sangskrivertalent, og så skulle du ud og have en kop kaffe, og hvad var det så, der skete? Jamen, det var sådan en songwriters retreat, jeg var på, og så skulle vi have en lille pause, og da vi skulle til at købe kaffe, så vader jeg så bare ind på det her lille område, hvor man kan købe kaffen, og så står der en, som siger, ej, du har ikke adgang her uden mundbind, og jeg siger, shit, mit mundbind, det ligger et eller andet sted inde i det her lokale, så jeg må vente udenfor, og så siger en af mine kolleger, jeg har et mundbind, jeg tager en kop kaffe med til dig. Og mens jeg så står herude, så står så en af mine nuværende samarbejdspartnere, Ayi Solomon, som spiller percussion i mit band. Han står så også derude. Han har heller ikke noget mundbind på. Og så falder vi i snak. Og hvis ikke, at den her situation havde fundet sted, jamen så havde jeg nok ikke fået den her snak med Ayi om de projekter, jeg havde gang i øjeblikket, og de projekter, han havde gang i øjeblikket. Og så var det måske aldrig sket. Så de her tilfældigheder, det er noget, jeg tænker, det, altså på en måde, så findes tilfældigheder måske ikke i livet. Måske er det netop de her ting, som dumper ned fra himlen, der bare gør, at der kan ske noget fuldstændig positivt. Men i en tid med så meget, altså, så meget dårligdom på grund af coronavirusen, kan jeg ikke være tænkt på, at det handler også om, som lige siger de der, jamen hvis ikke der havde været krav om mundbind, så var I måske aldrig mødtes, hvem ved? Altså, vi mødte hinanden, men vi havde nok ikke mødtes på den her måde, at vi havde snakket face to face, eller bare os to. Og det er lidt på samme måde, synes jeg, at det sker, at nu for eksempel, så bliver vi pludselig tvunget som kunstnere at tænke i andre baner. Vi skal tænke online-formater, vi skal måske tænke, hvordan markedsfører vi nu på en helt anden måde, end vi normalt ville gøre. Det med at komme ud og spille live, det er sådan en by i Rusland lige nu. Så hvad gør vi så? Men der er det jo sådan med kunst og musik, det finder altid nye veje, det finder altid nye muligheder. Og det har jeg også gjort, så blandt andet så har jeg ligesom min kollega arbejdet en hel masse på at finpudse en masse materiale, gået og indspille, lavet videoprojekter, lavet forskellige ting, og så også haft en masse tid til at skrive en masse ny musik. Og du har et album klar, men det er sådan lidt anderledes. Altså normalt, når man udsender musik, så udsender man et par singler, måske 3-4 singler, og så er det ligesom reklamerne for det album, der kommer. Du har valgt at gå en lidt anden vej, nemlig at udsende alle tracks på albumet som singler, før selve albumet kommer. Ja, lige præcis. Hvorfor det? Jamen, det er der flere grunde til, men jeg tænker på en måde, at det med at skyde det hele af på en gang, det er der egentlig ingen grund til. Hver sang skal ligesom min historie have lov at leve sit eget liv i en kort periode, og så få lov til at sprede sig og vokse og have lov at blive nyt, og så kommer den næste ud, og så på et tidspunkt så laver jeg så en opsamling. Og det er også fordi, jeg også er begyndt med de her indspilninger nu i den her tid, og så må man jo tilpasse sin strategi, så har jeg simpelthen tænkt, jamen så vælger jeg den her. Når det kommer, så kommer albumet til at hedde Secret Smile, så nu skal vi jo høre et eksempel på, hvad det er det her lige om lidt, men kan du ikke prøve sådan at fortælle sådan overordnet, hvad det er for en samling sange, det handler om? Det er nogle meget forskellige sange, men det, de har til fælles, det er det her tekstmæssige, det her budskab om håb og om stadigvæk at kunne se lyset, selvom at man har en masse udfordringer her i livet, og stadigvæk Secret Smiles-titlen, den refererer jo til, at vi på trods af, at livet nogle gange byder os en masse modgang, så skal vi stadigvæk kunne smile, og nogle gange måske ser vi vildt trist ud, men kan stadig smile indeni. Nogle gange så skal man ikke forklare kunst for meget, så jeg synes, vi skal prøve at lytte til tracket, der hedder Love Conquers All, og så vil jeg være rigtig glad, hvis du bagefter kan prøve at hjælpe os med at give nøglen til at åbne lyrikken i det. Men først er altså Lalu og Diablo premiere på den nye Love Conquers All. Sitting here on a sunny Saturday afternoon.
Og så lyder altså sangen Love Conquers All fra Lalu og en meget tidlig forløber for albumet, der hedder Secret Smiles. Det kommer nemlig først, når alle sangene har været udsendt som singler. Og kan du ikke lige så komme med nøglen låse op og fortælle den her sang Love Conquers All? Ja, teksten siger jo en del af det, men hvad handler den om? Så hvis vi oversætter Love Conquers All, så er det jo kærligheden, den overvinder alt eller erobrer alt. Og dybest set så blev jeg inspireret til at spille eller til at skrive den her sang, fordi at der er nogle mennesker, som bare formår at have sådan et smil eller en de kan charme sig ind på en eller anden måde, og så med charme kan de komme rigtig rigtig langt, og de kan sige hvad som helst, og dybest set så blev jeg inspireret af mit eget moderhjerte og den her ubetingede kærlighed, man kan have til sine børn, og så er det jo, ens børn kan få en til hvad som helst. Selvom det ikke lige er slikdag i dag, så kan det godt være, at vi lige skal revidere den regel en lille bitte smule, fordi, ej, nu siger jeg det højt i radioen, det er måske knap så heldigt. Nu tror jeg, de får slik i dag. Ej, men det, altså, det er sådan på den måde, at nogle gange så kan man komme rigtig, rigtig langt ved bare at charme lidt. Og den sang kom egentlig også til mig på sådan en solrig lørdag, så det er også sådan, den starter. Og så det er simpelthen budskabet, det der med, at vi kan komme rigtig langt ved bare at bruge vores charme en lille smule. Men du sagde noget andet, jeg også tænker på, at man kan komme rigtig langt ved at være åben. Og nu springer vi lidt i det, fordi nu springer vi, kan man sige, til en anden side af dit kunstneriske virke. Nemlig det, hvor du blandt andet arbejder sammen med nogle af Danmarks dygtigste musikere, og en af dem faktisk herfra fra Sydfyn. Ja. Det er Søren Lund, som spiller kontrabas i mit band, som er relativt nydannet. Som jeg fortalte tidligere, så rendte jeg jo ind i Aji Solomon. Og så samarbejder jeg også med Jens Vestermark, der spiller guitar. Og vi fire, vi startede egentlig med at indspille. Skulle til at indspille i et studie, men det blev så til en videokoncert i stedet for, som vi lavede. Det er din nabos drivhus, ikke? I min nabos drivhus. Ja, det var simpelthen, der var så meget lokal opbakning, og vi havde brug for at finde noget, der var anderledes. Man skal jo tænke lidt nyt i de her tider. Og så på den måde, egentlig var det netop for at lave lidt noget demomateriale, men også for at få indspillet noget af det nye, jeg har skrevet, blandt andet en af de sange, som jeg lige har fortalt om. Og det har vi så simpelthen kastet os ud i sådan et projekt, men det blev jo ikke ved, at vi bare indspillede det her, eller lavede den her præsentation. Vi blev også meget glade for den synergi, som opstod iblandt os, og så indledt et samarbejde, og nu er vi ved at oparbejde et repertoire sammen. Og så skal vi faktisk ud og spille. Og det kan vi jo ikke komme live i de her tider, så derfor så forsøger vi at gøre det igennem det her koncept, der hedder Lo-Fi blandt andet, som er et format, der både fungerer online og live, og som baserer sig på sådan nogle stuekoncerter. Det vil sige, det er et intimkoncertformat. Og der er jo rigtig mange her omkring Svendborg-området, der faktisk lægger hus til det her, deres private hjem. Ja, det kan godt være stolt af, at der er en forbløffende stor del af alle dem, der er på Fyn, det er her i det sydfynske. Ja, det er simpelthen en samling musikere. Det er så inspirerende, en by her. Altså, jeg ynder også at komme herned, fordi jeg synes, at det er et sted, hvor der er masser af kreative sjæle, der mødes. Jeg ved nok, man siger, at det er ikke den, der fik ideen først, det er den, der brugte den sidst. Og jeg tænker, nu har jeg set nogle af billederne fra jeres koncert i drivhuset. Altså, ja. Jeg vil sige, hvis man overvejer at skulle lave en demo eller sådan noget sted, altså det er perfekt, fordi der er jo, uden at I sikkert har haft dyre lysmænd på, så er der jo helt perfekt belysning på det, og med de flotte blander i baggrunden. Jamen, sikkert scenarie. Så det er et godt råd, hvis du skal sende en demo afsted, så er det altså, det vil være sådan hele den danske musikbranche fremover, så bliver det kun sådan nogle drivhusvideoer, der kommer. Det er i hvert fald godt at vælge nogle lidt alternative omgivelser, i stedet for bare et studie. Måske ikke, fordi der er noget galt med at gøre det i et studie, men det er i hvert fald fedt også at tænke lidt anderledes. Og de her videoer, de vil altså også udkomme her til sommer med hver sin sang. Så det kan I i hvert fald også glæde jer til. Hvis man nu gerne vil se lidt mere til de her stuekoncerter, så medmindre man er heldig at blive inviteret at komme med, så ved jeg, at det bliver også online, man kan se dem, ikke? Det kan man. Der er i hvert fald, det er et format, der både kan det ene og det andet. Der er faktisk også internationale kunstnere med. Altså nu blandt andet Joanna Kuchacik og Marcelo Wolowski. De er jo ikke baseret her i Danmark. De er jo delvis fra USA,
USA og Sydamerika. Der er også flere andre internationale kunstnere med, og det format det er ikke kun i Danmark. De har faktisk også for nylig begyndt at lave koncerter i Sverige. Så, og det er jo så meningen, at det skal sprede sig internationalt også. Så det er meget, meget fedt. Nalu, tiden går hurtigt i godt selskab, og vi er lige ved at skulle til nyhederne lige om et øjeblik. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kom og fortalte mere, og så glæder vi os til de her drøb, der kommer til at komme med udgivelser, inden albumet Secret Smiles lander på et album. Hvornår tror du, det bliver? Jamen, jeg tænker, at det bliver i 22, at jeg laver selve opsamlingen. Men der kommer en lille EP her allerede i år. Og så krydser vi fingre for, at det snart ikke kun foregår på plade og online, men også sådan i den rigtige verden med folk, der kan stå og få en fadøl samtidig med, at de nyder koncerten. Tak fordi du kom. Præcis. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.